Hej Camilla fra BTX. Hej. Hvorfor har du valgt den flaske, du står med i hånden? Vi synes, den passer rigtig godt til vores kunder. Den er i øjenfaldene, og vi bliver meget kendt på, at den er lidt speciel, og det kan vi godt lide. Hvad siger dine kunder til den? De synes, den er rigtig flot. Vi har faktisk kunder, der kommer kun for at få en vand. De skal have den med og tager den med rundt på messen. Så vi har fået mange positive tilbagemeldinger på den. Ja. Hvad tror du flasken kan gøre for jer sådan generelt? Jamen, jeg tror, den giver os et godt image, og kunderne forbinder os lidt med den vand faktisk, fordi vi har kørt den i lang tid. Så jeg tror, at den er med til at skabe et image omkring os. Hvordan har du følt, at samarbejdet har været med H2 Branding? Det har været rigtig godt. Der er altid hurtig tilbagemelding, og hvis man lige selv glemmer at svare på en mail eller et eller andet, så bliver man mindet om det, så det har været rigtig positivt. Og hvis man glemmer at bestille vand eller lige, så er der også styr på det. Det kan vi altid klare, så det har været rigtig godt. Tak. Kan du have en rigtig god messe? Tak, og lige måde. Tak.